Lige nu diskuterer politikerne herhjemme, om flere patienter skal have lov til at få udskrevet medicinsk cannabis. Mange patienter fortæller, at de har gode erfaringer med det. Det hjælper mod kvalme, mod kramper og mod smerter. Men lægerne er skeptiske. Der mangler dokumentation. Men hvorfor har læger i andre lande så sagt ja? I aften tager jeg til Israel, hvor cannabis bliver udskrevet til tusindvis af patienter. I'm sure I'm not doing them any harm. Actually, I'm saving them. Og jeg møder en dansk familie, der dagligt bruger den kontroversielle medicin. Det er faktisk først nu her, da vi begyndte på cannabisolien, at det begyndte rigtigt at tage fart. Er den lille maven? Ja. Ja. Skal jeg fange dig? Familien Plemann bor på det nordlige Djursland. Din familie, som så mange andre. Kom, Valentin. Hvor noget alligevel er helt anderledes. Deres yngste søn, Valentin, er 7 år gammel. Han lider af Dravet-syndrom, en sjælden epilepsisygdom, der rammer cirka 3 danske børn hvert år. Fra at være en glad dreng på 4 år, gik Valentins udvikling pludselig i stå. Da det var allerlængst nede, der sagde han ingenting. Han sagde ikke et eneste ord i 3 uger. Han kunne ikke holde på hverken stort eller småt. Kunne sådan gå, men ikke ret langt ad gangen. Altså, skulle du bevæge dig mere end 200 meter, så det kunne han ikke klare. Han kunne ikke finde ud af gå selv på toilet, spise selv, tage selv tøj på. Han ikke engang vidste, hvem hans far og mor var, hvem hans storebror var. Vi bare kunne se, at han begyndte at forsvinde ligesom sand imellem fingrene. Valentin blev ramt af serier af anfald. Han havnede flere gange på intensiv, og epilepsimedicinen gav mange bivirkninger. Det gik ind og påvirkede hans syn, så han ikke kunne fokusere på noget. Der kunne stå. Du kunne lægge en bold på et bord, hvor der ikke lå anden den bold, og han kunne ikke se bolden. Han er svært ved at koncentrere sig. Det opdagede vi, da vi trapper ham ud af den, for at prøve noget, der hedder kaliumbromid. Og da vi prøvede det, så efter halvanden måned, hvor han havde været på det, så sad han og klagede over, at der var, han, ligesom han havde fugle i maven, og så hakket ham ind i maven. Forældrene mistede efterhånden troen på, at de traditionelle midler kunne hjælpe Valentin. Og fra andre forældre hørte de om muligheden for cannabisolie. Vi havde undersøgt det længe, hvad mulighederne var, blandt andet med at få skrevet recepter af læger i for eksempel Tyskland eller England. Og var begyndt at arbejde med det, men kunne ikke rigtig komme videre med det. I dag man skal trykke om sådan her. Forældrene måtte gå udenom sundhedsvæsenet. De skaffede cannabisolie, der ikke var euforiserende, og der gik ikke længe, før familien oplevede en effekt. Det første, vi kunne se, at han begyndte at hente nogle ting, som var inde i hans hjerne, i et eller andet sted. Det er ligesom, det begyndte at komme frem hver eneste dag. Han begyndte at få mine. Ja, så skal jeg have mine ting. Prøv at se. De seneste 3 måneder har Valentin fået cannabisolie 3 gange i døgnet, og det gør han stadigvæk. Er den lille maven? Ja. Ja. Medicinsk cannabis er i dag helt eller delvis tilladt i mange lande verden over, og et af de lande, der er gået forrest, er Israel. Her er det lige så forbudt at ryge has, som det er i Danmark, men 27.000 israelere har recept på, at de må bruge cannabis til at behandle deres sygdom. Jeg skal møde en familie, der ser cannabis som en redning for deres 3-årige søn. Men først vil jeg undersøge, hvordan den kontroversielle medicin bliver til, og rejsen begynder i Tel Aviv. Jeg er ankommet til Israel, hvor jeg skal møde en af landets største producenter af medicinsk cannabis. Jeg har ikke kunnet få en eksakt adresse, men fået besked om, at jeg skal møde op på en parkeringsplads 50 km nordpå. Her i Israel er der 8 firmaer, der har lov til at producere medicinsk cannabis. Det sker på hemmelige adresser,
under streng overvågning. Nu er vi ankommet til det sted, hvor vi er blevet bedt om at møde op og fået besked på, at vi skal følge efter den her bil, der kører foran os, som vil tage os op til det sted, hvor produktionen af den medicinske cannabis finder sted. Hello. Hi. I'm Lillian. Lillian, nice to meet you, Tamir. Good to see you. You too. Thank you for coming to our premises. Well, we're in the Holy Land now. Yes, you are. Well, there's a bit of secrecy in regards of how to get here and so on. Why is that so important? Well, there is security regulations regarding the location, and it's far better to be safe than sorry. You can take down the camera right now. We need to make sure that you won't carry any contamination between one strain to the other. You know what? The smell. Can you smell it? I can smell something very different. Okay, yeah, klar. Yes? So, wow. Please step into our kingdom. Her i drivhusene bliver der dyrket 230 forskellige sorter af cannabis. Planter for mange millioner kroner, der hver især er udvalgt, fordi de kan bruges som medicin. The active ingredients are only in the flower itself. They are not in the leaves. Yeah. Now let's go to another plant and put your hands here. Yeah. Just touch it briefly. Okay, this is really, I'll tell you what fugt it is. This is really moist, huh? This is really moist. Yeah, and okay. Sticky. And sticky, okay. Yeah, yeah. This is a very different kind of active ingredient. It smells really strong, huh? Yes. All the climate is controlled. Yes. The humidity is controlled. You can see here that you have vents. Yes. You have ways to control the humidity. You are controlling the sun and the sun exposure. Now you can feel it. Take a deep breath. Whoa. Okay. Now you feel younger. I feel you have less wrinkles. Oh, really? Yes. Det hjælper allerede. På cannabisfarmen i Israel bliver der høstet 4 gange om året. Men før planten bliver til medicin, skal den trimmes og tørres. So they have to trim each flower like everything this by hand? Everything is trimmed by hands. The leaf is basically waste. We are basically throwing it away. The flower is a very delicate one. It holds 110 active ingredients. Lugten af cannabis er så voldsom, at kvinderne ved bordet kun må arbejde 4 timer ad gangen. Ellers risikerer de simpelthen at blive skæve. Hver tredje måned bliver de testet for at se, om de har indtaget cannabis, og hvis de har, bliver de fyret. And how do you actually get the oil out of it? How do you You are doing extraction. You are squeezing it with CO2. Når stofferne er blevet udvundet af planten, bliver de forarbejdet og ender til sidst som medicin. This is a mouth spray, okay? We have sublingual drops, which looks very similar to that, except of that issue. Then we can sell tablets. So we have sublingual tablets, we have capsules, and we are selling the plant itself to people which wants to smoke it anyway. We can sell the plant itself. We have inhalers, which are being sold like that. But I thought it was illegal to smoke it here in... No, it's legal. As long as it's for compassion treatment. It's only for compassion treatment. Okay. And as you said, it's a very monitored strain. Yeah. And we can control the active ingredients to some extent. Okay. And then you can sell it without any problem. Der findes flere end 120 forskellige stoffer i cannabisplanten. De vigtigste i medicinsk sammenhæng, det er THC og CBD. THC kan gøre dig skæv. Det er det, der findes i store mængder i hash. CBD derimod kan ikke gøre dig skæv. THC og CBD virker ved at gå ind i blodbanen og op i hjernen, hvor de påvirker receptorer. I nogle tilfælde kan det dæmpe kramper, spasmer, kvalme og smerter. I Danmark er produkter fra cannabisplanten som udgangspunkt ulovlige at købe og besidde. Og de fleste patienter herhjemme, der bruger cannabis som medicin, køber det på det illegale marked. Men du kan altså også få medicinsk cannabis helt lovligt, hvis din læge vil udskrive det. Når patienter får udskrevet cannabismedicin af en læge, så bliver det produceret her på Glostrup Apotek. Apoteker Christian Østergaard har det seneste år fremstillet forskellige former for cannabismedicin på bestilling fra danske læger. Vi har oplevet over de sidste 6-9 måneder, at der har været en øget efterspørgsel af de her produkter fra nogle læger.
Og på den baggrund har vi sikret, at vi går ud og fundet både THC og CBD som en farmaceutisk råvare fra vores leverandører. Jeg har fået lov til at se, hvordan cannabismedicinen bliver fremstillet. I dag skal der laves kapsler med THC, et middel, der typisk bliver brugt mod smerter og til at dæmpe kvalme. Så det her, det er simpelthen det råmateriale, der er så eftertragtet for, ja, for mange patienter med smerter og ting. Ja, det er det. Selve THC'en kommer fra Tyskland. Det bliver leveret i små ampuller, og først skal de varmes op. Fuldstændig stift, ligesom Harpex. Når THC-massen er ude af kanylen, skal den vejes præcist af. Og så ind i de kapsler, du som patient får udleveret. Det. Cannabisen skal blandes med flydende fedt. Så nu har du løftet toppen af kapslerne. Så skal alle kapslerne fyldes med en nøjagtig mængde THC. Så kommer låget med de... Med toppene? 300 toppe. Ja. Toppene kommer på. Og trykker dem simpelthen sammen. Og så er de 300 kapsler klar. I Danmark er det kun ca. 200 patienter, der har fået udskrevet medicinsk cannabis. I Israel lyder det tal på 27.000. Her kan læger udskrive det til patienter, som er syge af kræft, sklerose og smerter, men også tarmsygdommen, Crohns og mentale lidelser som posttraumatisk stresssyndrom. Nogle af de patienter, der især har vist at have gavn af cannabis, er børn med epilepsi. Hi, Asaf. Nice to meet you. Very nice to meet you. I en lille landsby i det nordlige Israel bor familien Parush. Deres søn, Larvi, er født med en sjælden form for epilepsi. Straks efter fødslen stod det klart, at Larvi ikke var som andre børn. Flere gange var kombinationen af anfald og stærk medicin ved at koste ham livet. We had to try a lot of different things that didn't help. You know, and at the worst times he would have over 100 seizures a day. I dag får Larvi kun én slags medicin. Cannabisdråber med CBD, der altså ikke gør ham skæv. So this is his medicine? That's his medicine. It's cannabis oil, CBD oil. So it's 30% CBD, 1.5% THC. I'll just add some to the spoon. Yeah. This is 8 drops? 8 drops. Okay. 8 in the morning, 8 in the evening. Okay. And it's been the same way for over a year. And there we go. Yes. Det er professor Uri Kramer, der har udskrevet cannabisen til lille Larvi. Han er Israels førende ekspert i epilepsi, og sammen med sine kolleger har han behandlet mere end 200 små epilepsipatienter med cannabis. The numbers are astonishing, and so now, 2 years after I started, now I'm offering cannabis to my patients. But a lot of your colleagues, a lot of physicians, doctors, especially also in Denmark, are very skeptical. Yep. And they say, where is the scientific proof for this? I respect my colleagues that still think of cannabis as a voodoo medicine. And they look at us as physicians that either want to make money by writing licensures or either goes with the stream. But I don't care anymore, because I have my own data. Uri Kramers opgørelse viser, at hos hver femte barn bliver antallet af anfald sænket med mere end 75%. Det er markant for en sygdom, hvor mange børn ikke har effekt af den traditionelle medicin. Are we actually sure that this cannot cause severe problems in the future for these children? So far, for the 2.5 years that I'm already treating children with cannabis, I'm sure I'm not doing them any harm. Actually, I'm saving them. Også i Larvis tilfælde har behandlingen været effektiv. Hvor han tidligere havde 100 anfald om dagen, har cannabisdråberne dæmpet sygdommen markant. This whole year, he might have a seizure every few weeks, but very small, minor. And then we'll give him a couple of extra drops that day. And that's it. We won't see it again for a while. Hvad hedder din bamse, Valentin? Misa. Misa. Også familien Plemann har oplevet, at cannabisen har gjort hverdagen nemmere. Men epilepsien fylder stadig meget,
Og da vi besøger Valentin efter en nat med tre anfald, er han hårdt ramt. Hvis nu du bare ligger der ned sådan her. Ej, det var godt. Det kan jeg se på dig. Det trængte du til. Og så laver jeg puden rigtig fin. Øj, var det ikke dejligt? Valentin, han er noget træt i dag, fordi han har været indlagt et døgn nu her. Det må også have sat nogle tanker i gang, at I faktisk trapper ham ud af den, hvad skal vi sige, officielle medicin for at give plads til noget cannabisolie, som jo virkelig diskuteres. Vi vidste, hvor vi var før, og vi vidste, hvor meget at vi havde prøvet at stå og tage op, hvor han taber stort set alle hans færdigheder. Så i vores situation, så har vi ikke råd til at stå og se på, at han drukner i anfald, og så skal miste færdigheder igen. Så du er nødt til at give cannabis en chance? Vi er nødt til at se, om det kan hjælpe, og så komme videre. Hej, Kim. Du er ikke leg. Nej. Heldigvis er der flest af de gode dage, og Valentins forældre er ikke i tvivl om, at det er cannabisen, der har gjort forskellen. Nu her, det er ligesom det hele begynder at blive limet sammen. Hans hjerne er på hårdt over arbejde til at reparere sig selv. Og han henter færdigheder, nye færdigheder, hver eneste dag. Valentins læge på Aarhus Universitetshospital ved godt, at forældrene giver ham cannabisolie. Og selvom det ikke er en del af den officielle behandling, så har hun besluttet at rådgive familien i brugen af cannabis. Jeg kendte jo den familien i forvejen, så vidste jeg godt, at det stod med ryggen mod muren, og barnet var meget sygt. Så på en måde så kunne jeg også godt forstå dem, at når, der ikke, når andre behandlingsmuligheder er fuldstændig udtømte, at de læser og de finder nogen viden, at det kun er hjælp af deres barn, og de bruger det. Det har betydet utrolig meget, fordi at dels så ved de på Skyby, ikke? Altså, du står ikke og skal gøre et eller andet i det skjulte. Du kan snakke åben om det, du kan få en vis udstrækning, så kan du få den hjælp og vejledning, du nu skal have til det. For Gia Rakhauskeide er det et dilemma. Hun forstår forældrene, men savner samtidig den skudsikre videnskabelige dokumentation. Der foreligger nogen evidens, der siger, at den kan være virksom. Det er sandsynligt, at den er virksom, men den evidens, den er ikke så velbegrundet, som man vil gerne have det, og det er det, der gør, at jeg tænker, at det virkelig er en god dag, fordi det bliver eksperimentalt. Lige nu overvejer hun, om hun skal udskrive cannabis. Det vil i så fald være den første gang, at cannabismedicinen fra Glostrup skal gives til et barn. Hvad vil det betyde for jer? Det vil betyde, at det vil være mere overskueligt, for det vil være nemmere for os at få det økonomisk til at hænge sammen, hvis du kan få en recept på det. Hvad koster Valentins medicin om måneden? Sådan en flaske med 100 ml i, den koster lige knap 3.000. Og hvor lang tid holder den? Den første, den holdt lidt over en måned. Jeg er taget til Jerusalem. Her sidder en af verdens førende forskere inden for medicinsk cannabis, og ham skal jeg ud og tale med nu. Manden, jeg skal møde, er ikke en hvilken som helst forsker. Rafael Mashulam er 86 år og har forsket i cannabis siden 1964. Then we decided we can do some work and got 5 kilos of hashish from the police. Professor Mashulam og hans kolleger fik efterhånden udvundet de aktive stoffer. So we took and tested these compounds in monkeys. And none of the compounds did anything except one compound. The monkey, a rhesus monkey, kind of fell asleep. We gave him too much. And so we knew that that's the compound. Professor Mashulam havde opdaget THC. Siden dengang har han forsket i cannabisplanten og fulgt udviklingen i Israel, hvor cannabis siden 1999 har været brugt som medicin. We did it slowly. And there wasn't any major criticism. As a matter of fact, cannabis is not a panacea for everything. It is for certain diseases. Det er nu 52 år siden professor Mashulam opdagede THC. I dag bliver cannabis brugt som medicin mod mere end 15 forskellige sygdomme, og professoren er overbevist om, at det kun er en begyndelse. Definitely, I believe that it is exploding now. Chances are that within 10 years we shall have many, many compounds which directly or indirectly come from our knowledge
of cannabinoids and an endogenous cannabinoid. So when you look back on your career today, sitting here, and everything is going in this direction now, how do you feel? Well, I'm sorry that I don't have another 20, 30, 40 years to do all kinds of things. Frugterne af de mange års forskning i cannabis kan ses hos familien Parush. Achoo! Uheda! We could finally start raising him. You know, we were so busy struggling with like medical issues and him not being free and not being available to learn. Forældrene er taknemmelige for, at de sammen med deres læge fik øjnene op for cannabis. It's really unfortunate to hear that people are still having to acquire this stuff illegally. Ingen ved, om Larvi nogensinde kommer til at tale eller gå. Men for forældrene kan mindre også gøre det. We spend less time in hospitals. And just the stress level of having to worry about seizures went down. I Danmark er Lægemiddelstyrelsens officielle holdning til cannabis, at de ikke vil anbefale læger at udskrive det. Omvendt må lægerne gerne gøre det, men så skal den enkelte læge tage ansvaret for behandlingen. Derfor vil jeg tale med to læger, der begge arbejder med smerter, for det er ofte smertepatienter, der efterspørger medicinsk cannabis i Danmark. Jette Højsted. Goddag, Jette. Ja, Peter. Peter. Jette Højsted er overlæge på Rigshospitalets tværfaglige smertecenter. Her har lægerne kun udskrevet cannabis til meget få patienter. Nu sidder jeg så med de her, hvad skal vi sige, forjættede dråber, dem det hele handler om, altså dråber med cannabis i. Hvad er der egentlig af dokumentation for videnskabeligt set, at det her det virker mod smerter? Der er faktisk ikke nogen særlig god dokumentation for det. Selvom man ser på rigtig mange undersøgelser, hvor man har sammenlignet dråberne med et kalkpræparat, så er der meget lidt forskel på effekten mellem de to stoffer. Ikke langt derfra sidder smertelæge Tina Horsted. Hun har udskrevet medicinsk cannabis til 120 patienter. Det er flere end nogen anden dansk læge. Medicinsk cannabis, smerter, hvor godt virker det? Jamen, så er min erfaring jo, at over halvdelen af de patienter, jeg behandler, de har gavn af medicinsk cannabis. Og det synes jeg er et godt argument for at fortsætte med at behandle med det. Og det er et ufarligt produkt med få bivirkninger. Lægemiddelstyrelsen vil jo ikke anbefale brug af medicinsk cannabis. Der er også mange af dine kolleger, der er skeptiske. Hvordan har du det med det? Altså, jeg betragter det jo som et medicinsk præparat, ligesom de andre præparater, vi har. Og så har jeg jo sat mig rigtig grundigt ind i litteraturen og har læst om det. Og så har jeg jo hørt på patienternes egne erfaring. Og så har jeg jo behandlet alle de her patienter og har min kliniske erfaring. Hvor stor en plads tror du, at den medicinske cannabis får i behandlingen af for eksempel smertepatienter fremover? Altså, jeg tror, at det måske lægger sig lidt op af det, kanadierne gør, at hvor man går ind og altså der, man rubricerer det som måske et andet eller tredje valg i behandlingen af kroniske nervesmerter. På Rigshospitalet vil Jette Højsted ikke afvise, at cannabis fremover kan spille en større rolle, end det gør i dag. I medierne er der tit historier fremme om mennesker, der har fået fat i medicinsk cannabis på det illegale marked og fortæller, at de har haft rigtig gode erfaringer med det. Hvad tænker du om den historie? Jamen, jeg tænker, at hvis de har så gode erfaringer med det, og de i øvrigt opfylder kriterierne for, at man kan afprøve det hos os, så lad os prøve det og se, om det så holder os med den form for medicinsk cannabis, som vi kan lave recepter på. Der sidder nogle seere og har haft mange smerter i mange år. De har prøvet alt, hvad der overhovedet findes. Så er du åben over for at prøve medicinsk cannabis for at se, om de har en effekt af det, hvis de kommer her hos dig? Ja. Det vil vi kunne, ja. Vi skal prøve lige dans. På Djursland venter Valentins forældre stadig på besked om, hvorvidt de kan få udskrevet cannabisolie fra hospitalet. Indtil der kommer en afklaring, fortsætter forældrene med at give ham den cannabisolie, de selv kan skaffe. Nu bliver han til et menneske, og han får flere og flere chancer til at blive sig selv igen og få sit barndom. Tomater? Ja, tomat. Først æg, og så er det tomat. Har det aftalen? Har vi lavet den? Ja, det har vi. Hvad tror du er Valentins fremtid?
Jeg håber på, at vi kan med CBD'en få mere kontrol på anfallen. Hvad er det for et liv, der er til ham, når han bliver voksen, tror du? Jeg klarer den her. Det kommer meget an på anfaldskontrol. Fordi hvis ikke du får en ordentlig anfaldskontrol og får ordentlig gang i indlæringen i den, så er det jo et liv, hvor du skal passes og plejes resten af livet. Og kan du få anfaldskontrol og kan få gang i indlæringen, ikke, jamen, så kan han blive meget mere selvhjulpen. Så er du faktisk med at spise? Ja. Ja, hvad skal vi sige så? Okay. Ja, velbekomme. Velbekomme. Peter, både du og jeg er jo forældre, og jeg forstår godt de familier, som vi har mødt i vores program i aften. Jeg forstår også godt de læger, der af hensyn til dem selv og af hensyn til patienterne, ikke vil give en medicin, der ikke er dokumentation for, men det er jo rigtig fint, at man så prøver sig forsigtigt frem. Altså for 3 år i Larvi og hans familie, så har medicinsk cannabis jo haft fuldstændig afgørende betydning. Og som vi så i Israel, så har læger, der før havde skepsis, den har de altså vendt til accept på ganske få år.